før vi fik det her låsesystem, der har vi vores køreliste, der står, hvem vi skal have nøgler med til. Så har vi en nøgleboks, som vi så gik ind og hentede borgernes nøgler. Dem havde vi jo så med os. Og så skulle vi jo selvfølgelig låse op med dem. Og det var så vigtigt, at når vi så var færdige med dem, så skulle vi jo så hænge dem tilbage. Og det slipper vi for nu. Nu tager vi PDA'en frem, og så koder vi os ind. Og så finder vi den borger, vi skal bruge. Og så har vi inde på bagsiden af døren, der sidder sådan et system, hvor man så de kan registrere, når vi kommer. Så banker vi lidt på, og så trykker vi på en knap, hvor der skal låse op, og så låser døren op. I vores hverdag, der giver det den fordel, at hvis vi for eksempel skal 2 ud til en borger, så er det mange gange tit, at vi starter måske et andet sted, og så skal vi ned og starte med en anden borger. Og hvis den ene af dem har nøglen, og den anden kommer først, så har vi den spildtid, den anden sidder bare og venter. Nu kan vi gå ind med det samme og starte ved borgeren. Så er der ingen spildtid der. Det synes jeg er rigtig rart, fordi man sidder tit ude i bilen og tripper, fordi man vil bare i gang. Og nu har vi ikke den ventetid. Altså. Det synes jeg, det er den største fordel ved det. Altså. Og når man først får et nødkald, så vil man gerne være der nu, og ikke først hente en nøgle, og så tilbage. Fordi så tænker man bare allerede inde i hovedet, hvad er der sket? Altså, man vil bare gerne stå der med det samme. Det kan vi med dem her. Altså, vores borgere, de første omgang var de skeptiske, og det er jo klart, der skal noget nyt ind, og skal der ødelægges vores støj, og hvad er det? Og kan alle folk så komme ind til os? Og der har det jo været vigtigt, og vores job er at forklare dem, at det kan alle ikke. Altså, at alle kan ikke komme ind, og man kan ikke se det udefra, at de har den. Jeg synes, det er en genial opfindelse. Det synes jeg, det er.